Okay, nu vil vi så vise top 10 gemmesteder, så man kan gemme sig i Infected. Nummer 1 er her. Man går lige så stille ned, kravler hen under broen. Udefra kan folket slet ikke se en. Hvis du skyder, så afslører du dig selv, og det er ikke godt i Infected. Hvis du vil være final survivor med mange point, så skal du gemme dig sådan nogle steder som det. Det her er så top 2 gemmested, som er gået ud i Infected, som er ikke blevet fjernet, fordi campersteder de er blevet fjernet fra det. Så det er du ikke mere. Her. Ingen kan se dig udefra, og de kan ikke kaste kastekniv gennem gitteret, som vi kan se her. Rigtig godt. Lad mig lige vise jer noget, bare for detaljernes skyld. Tjek det der ud. Tjek det der ud. Så tjek lige det der ud. Wow. Okay, velkommen til vores top 5 gemmesteder i Infected. Her er top 3. Man kravler herop på. Man kan også gøre det over i den her. Men man bliver færrest opdaget her, fordi den her blokker, så fødderne ikke stikker ud. Man kravler herop i. Så ligger man sig ned og kravler helt frem. Hvis I har et andet våben, så trykker I trekant, så er det endnu sværere at blive siddet. Og så bliver man bare liggende. Velkommen til vores top 5. Til vores top 5. Til vores top 5 gemmesteder i Bootleg. Så er jeg lige lækket, men jeg skal lige holde sammen. Godt. Kameramænd ikke. Pisse til at være en. Okay. Her. Det bedste sted. I skal bare ligge ned, så kan I ikke blive opdaget. Fordi kostymerne falder i farve med. I risikerer altid at blive Spitznaz, eller Jichen, eller TF. Altid et land, der falder med i farverne. Og aldrig Afrika Militia, fordi det er ikke inde på deres område. Og så skifter jeg våben et par gange, og så ligger jeres hoved ind i skraldespanden, så I ser døde ud. Og så kan de ikke se jer. Okay, nu vil jeg vise jer det sidste, I siger til ham. Den eneste grund, jeg viste jer, den her ikke underground, det er fordi den her bliver tit valgt. Der er et lige så godt sted i underground, på grund af, at det ser fuldstændig magen ud. Det er blomsterbedet. Det gør, at man falder til i farverne på grund af jorden i bunden, og græsset kamuflerer på grund af, at det lægger jer ind i det. Sådan her. Skal det se ud, så kravler man bare helt ind i hjørnet, eller når man synes, man ser godt kamufleret ud. Lad mig lige demonstrere et gemmested mere, som er super godt. Det her var bagefter viser jeg også et campersted, fordi det er sidste gang. Hvis jeg ligger helt herude og bare kravler indad, så kommer jeg til at ligge om bag båden, og folk vil ikke opdage, når jeg hopper ned. Her vil jeg lige vise jer campersted, fordi det er sidste gang. Man kan kravle herop og sætte, eller herop og sætte. Tak for sidst. Hvis I ser alle optagelserne, slut.